Nå, ved du hvad, det er sgu godt, du ringer lige nu, du. Vi står lige midt i noget fjernsyn og sådan, hva? Søde piger end dig og mange andre. Åh, Karen. Ja, hallo? At nu dag igen, Gud, Gurli. Ved du hvad, det her, det går simpelthen bare slet ikke. Det må du da ikke kunne forstå. Jamen, det har da for 217 gange, Gurli. Kanal 1, det er Danmark. Kanal 2, det er Tyskland 1. Kanal 3, det er Tyskland 2. Kanal 4, det er Tyskland 3. Ja. Og hvis du vil køre med video, så er kanal 8. Farvel, dog. Kan der vil også være andre. Nu skal jeg fandme lige se dig hjem, tænker du hen, og det er et to ting, du kan ablevere. Hvad? At politi? Du har ved at lukke dem ind, Gurli. Det er godt. Så skal du lige høre rigtig godt af det her en gang. Er video og fjernsyn, det er dit. Ja, jeg ved godt, det er mit, men nu er det altså dit. Ja. Og hvis de spørger til cigaretter og spiritus, så sagde du bare, at du aner af, hvor det kommer fra. Du aner ikke, hvor det kommer fra, sagde jeg jo.